lige foran den svenske, og den norske er kommet op på en tredje plads og sætter ekstra antal overtag i her i kampen mod den svenske pige. Og her har vi Brigitte Sigård. Og meget, meget langt efter ligger så altså den østrigske. Men her på spidsen er Angela Schuster fra Vesttyskland, som altså besætter pladsen som nummer 7 i verden, men det bliver meget tæt opløb. Og det bliver Vesttyskland, Angela Schuster som nummer 7, den norske pige Christine Helle bliver nummer 8, den svenske Marie Lindqvist nummer 9, den schweiziske pige Anne-Marie Buhl nummer 10, og så kommer Regitze Sigård på en samlet 11. plads, og langt efter på 12. pladsen den østrigske Vera Sommerbauer. Ja, det lykkedes rent faktisk at gennemføre de planlagte B-finaler, men de rigtige finaler, der altså skulle være startet kl. 13, ja, de er ikke kommet i gang endnu. Og om grunden til udsættelsen, derfor talte formanden for Dansk Forening for Rosport kl. godt 14. Det er sådan, at når vinden kommer hernede fra, så kan man ikke rigtig forstå, at der er vind. Men efterhånden, som vi kommer ned ad banen, og jo nærmere vi kommer til start, jo værre bliver situationen. Og så har vi det problem, at banen her har skoven på den side derovre. Og der ligger bane 5 og 6. Og vinden er lige netop så meget i nordlig retning, at den kommer tværs over træerne og først når ned til banen på bane 4. Og derfor har vi så forskel på banen ved, at bane 1, 2, 3, 4 mærker vinden kraftigere, jo længere ude de er, mens bane 5 og 6 på en strækning af næsten 1000 meter næsten ingen vind har. Og derfor ville vi meget nemt få det system, at vi ville se, hvis vi rodede finalerne på nuværende tidspunkt, at bane 6 og 5 måtte slås om første og anden plads, når de andre kunne så slås om bronzemedaljen. Og det vil ikke være fair, at lodtrækningen skal afgøre et verdensmesterskab. Det er mit indtryk, at de små finaler i formiddags også har understreget det, I siger rent vejrmæssigt, at bane 5 og 6 har haft en fordel. Det er sådan, at de første finaler, mener jeg nok, at det var helt forsvarligt. Vinden drejede en anelse cirka 10 grader i nordlig retning, da vi manglede en 4-5 løb. Og der var det helt tydeligt, at bane 6 og 5 lå foran. Jeg er ked af, at der netop i et par bådtyper, hvor vi havde forventet andre vindere, at der vandt den båd, der lå på bane 6. Og det kan vi ikke forsvare over for roer, der har ligget i træningslejre, der har været offret en masse penge på at sætte dem i bedste form, at lodtrækningen skal afgøre et VM. Så vi har ikke haft andet valg. Det er jo desværre også en katastrofe for vores kolleger på Eurovisionen, fordi Eurovisionsnettet senere på eftermiddagen har optaget verdensmesterskaber i atletik for Rom. Hvad betyder det økonomisk noget for jer, eller er det kun sportsligt? Jeg tør ikke rigtig udtale mig om det endnu, fordi der er en passus i vores kontrakt med fjernsynet, som kan betyde, at det betyder utrolig mange penge for os økonomisk. Men når vi nu har ligesom sat det her i værk, så kan det jo ikke nytte noget, at vi ligesom går på kompromis med det sportslige, som altid har været rosportens kendetegn, at vi må have en fair konkurrence ud af det. Og så må vi se, hvordan vi kan gøre det op med fjernsynet, når festen er overstået, som man siger. Tilskuerne skal også sidde og vente, underholdes med lidt musik, og ellers ikke andet. Jeg håber selvfølgelig, at de bliver her, men om der kommer flere, er også et spørgsmål. Det er nok et spørgsmål. Vi har tilbudt dem, der har ønsket det, at de kan få deres penge tilbage for billetten. Ja, men om en 8-9-10 minutter, så ved vi da i hvert fald, hvor mange der er blevet der. Som sagt, de er ikke startet endnu derude på Bagsværsø, men vi håber, de kommer i gang planmæssigt. Det har man lovet os. Vi skulle måske lige benytte ventetiden så til at vende os mod en stor dobbelt dansk sportspræstation, der blev ydet i ugen, der gik. Dansk professionel cykelsport nød jo nemlig en helt enestående triumf, da både Hans Henrik Ørsted og Jesper Vorre havde kvalificeret sig til finalen i 5 km individuel forfølgelsesløb ved verdensmesterskaberne i Wien. De to rivaler aftvang en hel cykelverden dyb respekt ved ikke alene at køre hurtigst, men også taktisk klogest, på deres vej til finalen. Og her kommer den, hvis de ikke skulle have set den før. For første gang i 56 år mødes to danskere i en finale om et verdensmesterskab i cykelløb, men dengang helt tilbage i 1931, der var det i sprint.
fra amatører. Nu gælder det professionel forfølgelsesløb. Jesper Vore, landevejsrytteren, der er gået ind for banen i billedet. Hans modstander er selvfølgelig Hans-Henrik Ørsted. Ingen tvivl om Hans-Henrik Ørsted, 5 km specialisten, er favorit. Det er Vore sammen med sin hjælper Kim Reshammer. Reshammer, der jo også er træner for amatørerne. Og når Ørsted er favorit, så skyldes det dels, at han i kvalifikation havde hurtigst tid af alle, dels at han i halvfinalen var klart mere overbevisende. Men lad os nu se, Ørsted viste i sin halvfinale, at han bestemt godt kan ligge hurtigt ud. Vi har jo ellers altid sagt, at Ørsted var en langsom starter, men i halvfinalen, da han indhentede sin modstander, Anthony Doyle, ja, der havde han tempo på fra starten. Men her Ørsted en anelse 0,2 sekunder efter Vore i starten. Og Ørsted 0,4 sekunder efter Jesper Vore. Når Ørsted betragtes som favorit, ja, så selvom Ørsted her er 0,6 sekunder efter, ja, så hænger det også sammen med, at ved en sammenligning af deres tider i halvfinalerne, da Ørsted indhentede sin modstander efter 3 km kørsel, ja, til sammenligning efter 3 km, der var Vore 7 sekunder efter Ørsted. Men den slags statistikker tæller ikke nu. Nu er det guldfinalen, og Ørsted er næsten et sekund efter Jesper Vore. Og så kommer Ørsted lidt igen. Men hvis Vore kan holde tempoet her, ja, så er det virkelig en af de helt store overraskelser i professionel cykelsport. Ørsted vinder ind nu. Ørsted har trænet i måneder, ja faktisk siden sidste års VM, på specielt denne disciplin, og vi kan se, hvordan Ørsted hele tiden nu kører ind på Vore, kun 0,2 sekunders forskel, hvorimod Jesper Vore, og så er der kun 0,05 sekunders forskel, hvorimod Vore har været optaget af landevejsløb, og har kun haft en lille uges træning på banen. Så er det Vore, der er bagud 0,22 sekunder. Kilometertiden for Ørsted var 1 minut og 12,24, og for Vore 1 minut og 11,70. Ja, nu kniber det lidt for Jesper Vore. Skriften på væggen måske. Ørsted plejer, når vi nærmer os halvdelen af distancen, så plejer han for alvor at stå til at kværne modstanderne ned, og vi kan se på skærmen, hvordan Vore hele tiden slæber terræn.